Hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Vi skal i dag kigge på den sidste del af selve Holst Grillfest. Og det er simpelthen der, altså jeg blev derovre i 4 dage. Jeg kom fredag og tog hjem mandag morgen. Så tænkte jeg, det ville bare være mega smart lige at få styr på det. Fordi der var nogle ting, jeg sagde, jeg synes, der var væsentlige. Og nogle ting, jeg sagde, jeg synes, jeg ikke kunne undvære i de her klip her. Så derfor så får du simpelthen lige sidste del af selve grillholdet hos Fælst. Yes, den kommer her, ikke? Så ruller vi den bare. Yep, godt. God fornøjelse med. Godmorgen. Ja, som man kan høre på min stemme, så er det ikke en af de bedste. Den er brugt fra i går, det er helt sikkert. Jeg har været oppe og tisse, været oppe og kigge mig lidt omkring og været oppe og sige godmorgen til de fleste. Og kan se, at de ikke rigtig, der hvor man siger, skydeklare endnu. Så vi lader dem lige være lidt. Men vi kigger lige på dem senere på dagen, så ser vi, om de vil være klar til at sige hej eller farvel, eller om det er okay lige at skyde lidt video deroppe. For vi ser alle sammen meget ramt ud og meget sørgelige, så det jeg tror ikke, det er sådan alle, der vil have det på video. Så yes. Men jeg smutter op og får noget. Jeg har nok noget morgenmad på vej på et eller andet tidspunkt, og så kommer der nok også noget oprydning, tænker jeg. Fordi det er derfor, jeg vandt at blive herovre. Tænker jeg lige hjælpe lidt med omstændighederne fra en til mandag. Goodie. Jeg er lige i gang med at få ryddet op ude der, hvor der sådan lige mangler lidt ude på bordet derude. Og så skal vi ellers ned og have morgenmad nu. Det bliver bare dejligt. Lad være med det så, Brian. Yes, vi skal ned og have noget at spise. Det bliver lækkert, det bliver godt. Morgenmad ned i maven. I love it. Jeg tror, det er noget, jeg trænger til, for at være helt ærlig. Nå ja, det var hamburg. Er der ikke noget hamburg? Ja, hvad med længere? Kan vi ikke lige få sendt hamburgeren? Der er vibrator. Der bliver så... What? Hvem render rundt med en vibrator i lommen, når det er mænd, der sidder dernede? Det gør jeg bare sådan. Næste. Men vi får lige lidt at spise her til morgen. Det skal jeg jo til. Selvfølgelig morgenurin. Yes. Ja, jamen, altså det der kommer ud skal også ind igen. Godmorgen. Godmorgen. Så er vi faktisk færdig med morgenmaden. Det var egentlig lidt lækkert. Og han har også lige kommet forbi og sagt hej. Han sov i telt, stakkels væsen. Så er der en kat, der mjaver. Den er vækket jeg så åbenbart. Så den generede ham. Og så kom der lige en hane oveni. Senere, da katten den holdt pause. Ja, stakkels fyr. Det er ikke nemt at sove i telt. Det fik I så ikke lige set, men jeg har lige hjulpet ham med at pakke sit telt sammen, nu når jeg også hjalp det med at få det rejst. Ja, sådan en gutter, mand. Det kan jeg lige skal sige med det samme. Jeg er en flink og gæv gut. Åh, nej. Åh, nej, hvad? Lynlåsen er fucket. Jamen, så må du fra den anden side, ikke? Den er helt heromme. Så lyn forsigtigt og ikke have travlt. Satan, nej. Skal der bare vedlægge alting? Nej. Stille og roligt. Nå, jeg må lige se, om jeg kan hjælpe ham i den her sag. Nej, det klarer han også. Det var godt. Hey. Sådan. Så er han på vej hjem lige om snart. Ja. Eller hvad? Ja, det er om 20 minutter. Om 20 minutter, så skal han køre. Jamen, skal vi så ikke bare tage afsked her på videoen med det samme? Så ja, kan vi... Ja, skal vi ikke gøre det med ven. Det var fedt at se dig igen. Yes, i lige måde. Vi ses. Det gør vi. Kan du have det godt? Ja, tak i lige måde. Hej til dig, Kevin. Morgen. Så har Holst slukket festen, og vi sidder faktisk inde i hans firmavogn her. Og vi er simpelthen på vej ud med grejet, vi har brugt fra hans firma, eller hans brors firma. Er det forkert sagt? Brors firma? Mit firma? Det er, jeg laver så meget i det, så det kunne godt være mit firma også. Okay. Så det er ikke forkert sagt simpelthen? Nej, men det er det sidste. Det er det sidste af teltet. Sådan der. Der er ikke møg tilbage. Nej, skud til Powerstage, som har ladt os låne udstyret. Brors firma der, ikke? Det er altid lækkert, at han lige... er med på mine skøre idéer. Og det siger vi jo tak for, for det gør festen så meget bedre. Det gør både med lys, røg og godt anlæg. Så landede vi her hos Power Stage på deres lille lager, hvor de har fået sat nye armatur i så sent som i dag. Ja. Så de er helt op på LED. Ja. Det er jo besparende. Det er lækkert. Det kan vi godt lide. Det er lækkert. Men ja, det her det er så vores store koldlager, og det her vi skal læse noget udstyr ind. Vi kommer ikke til at vise så meget herfra, men I kan lige se rummet her, sådan lige i kanten der. Ja, og det er jo sådan set vores helt nye lager, som min storebror og hans kæreste købte for et lille halvt år siden. Og så har fået lagt gulv og
arbejder med at få gjort firmaet endnu større. Så det er fedt. Men lad os se at få noget udstyr ud af bilen. Det må vi hellere få gjort. Vi er færdige. Og det er bare lækkert. Og hvorfor er det? Jo, fordi... Altså, hvad fanden med at spide? Fordi jeg synes godt nok, jeg har kogt lidt i dag. Det må jeg altid stå til. Sådan en weekend her, der koger vi altid jo. Ja, det skal man gøre. Det skal man gøre. Og alkoholen skal også ud af kroppen. Sådan det. Du siger, at din bror har inviteret os indenfor. Ja, så vi kan få en skink. Så gør vi lige det. Ja. Vi smutter dagen, og så tager vi hjem over, og så er der aftensmad senere. Ja, ja. Fedt. Klokken den er jo... Ja, den er lige ved 5:30, så vi kører her om en lille 10 minutter tid, kvarter. Så fint. Ja. At vi har forladt Powerstage garageafdeling. Lager. Yes. Som så også er deres private, hvor vi fik ind i bagefter, fik en lille sodavand, og så havde snakket lidt og hygget, og så dinglede vi her igen. Og måske... Nej, jeg skal tige stille omkring de der chokofanter, ikke også? Nej, det er okay. Ja, det er godt. Vi fik chokofanter. Uden de vidste. Altså, hans bror ved det ikke. Så broren, han sagde heller ikke YouTube, vel? Nå, det får godt på. Men det går nok. Nå, jeg må skylde dem med et par chokofanter, hvis det er. Jeg ikke for at hænge nogen ud, eller nej, så må vi... Nej, det er helt okay. Så må vi... Nå, nej, vi kan ikke klippe ud. Nej, du må ikke klippe fejlen ud. Nej, det bliver du nødt til. Det bliver du nødt til at klippe ud. Nej, det bliver du nødt til at klippe ud. Det bliver nødt til at klippe ud. Vi må ikke klippe fejlen ud, jo. Nej, det er rigtig nok. Undskyld. Nå, men bortset fra det, vi er på vej hjem. Jeg vil bare lige sige, jeg vil bare lige sige i forhold til det der, ikke? Mm-hmm. Så kan man jo så sige nu, at det er jo så beviset på hvorfor at man klipper fejlen ude på ting, fordi at nu har vi jo været lidt onde mod en person her. Vi siger ikke hvem, og vi siger ikke hvad, og hvornår eller hvordan og hvad. Vi hænger ikke personen ud. Personen ved godt selv hvem den er, hvis personen ser Brians video her. Men det er derfor, at vi klipper nogle ting ud. Det er simpelthen fordi, at nogle gange, så er der bare noget, der ikke skal med på YouTube. Men nu kommer det her med, fordi den her person vil gerne have det med. Så det er personen selv skrevet til os jo. Det har det sådan set, ja. Så nu klipper vi ikke fejlen ud. Værsgo. og vi er jo på vej hjem for at få noget spiselse. Ja, vi skal have rester. Skal rester fremme. Der er en masse dejlige kartoffelsalat. Ja, det smagte mega godt. Kan vi vide, om det ikke smager bedre igen? Lidt ligesom kødsovs, det smager altid bedre dagen efter. Ja. Har lavet jamen, så skal jeg lige hive det der op af fryseren, jeg har lavet første dag i den her kødsovsen. Det er jo... Og den var så god, kødsovs. Ja, ja tak. Ja, den er rustet derfor. Den er røget på frost, så... Det skal jeg nok have lov til. Det er okay. Nå, hjem og spise. Og så ses vi senere. Jamen det er en af de ting, jeg synes, der er mærkeligt, også? Det er, at man altid tager og så vlogger til og med slutningen af et eller andet, og bum, så kommer man hjem, og så har man glemt at vlogge færdig eller færdiggøre det. Det er derfor, man bare slutter den ude på stedet. Ved du hvorfor? Nej. Fortæl endelig. Det er en lejt, når spis. Fra nu af, så er det ikke så spændende, det der sker nu. Så nu hopper folk fra. Ja, det er nok rigtigt. Men du skal blive siddende, indtil at Brian han siger sin outro. Ja, det bliver du nødt til. Du er tvunget ind i det. Husk at like, og husk at blive på videoen. Husk at subscribe og tryk på klokken. Altså, du bliver nødt til at blive her. Ja. Jeg ved godt, jeg lige har spildt de sidste 10 sekunder, måske ja, 20 sekunder, på at fortælle dig, at du skal blive indtil Brian han siger farvel og tak. Okay? Ja. Det er godt. Og hvis nu er det, du er enig med mig, så skriv lige Holstad sej ned i kommentarfeltet. Ja, det må du gerne. Så ved vi nemlig, at det er dig, der har skrevet det. Ja, lige præcis. Bortset fra det, så vil jeg bare sige, at Holstad lige fodret mig af, og så er jeg ellers ved at være... Ja, vi er godt kvistet, godt smadret, jeg kan godt mærke det. Vi går bare og hygger. Ja, nu går vi i hygge, vi går og slapper af og har det hyggeligt med det. Og så tager jeg hjem i morgen. Og så tror jeg simpelthen, at det næste, det bliver nok, at jeg samler min datter op over min fader. Fordi så får I lige en pause for alt det her, halløj. Ja, så får vi også en pause. Yes, så får vi også en pause. Så vi ses over min far, og morgen til ham også. Sådan. Og tak fordi du må komme, Holst, for helvede. Jamen, det var sgu så lidt. Jeg var helt ude af Holst, så jeg var bare sådan noget. Hvad sker der? Så kommer den gamle Holst lige op i ham. For helvede. Jeg stod bare sådan, kiggede sådan og tænkte, jeg skal rydde noget mere op. Og så siger du bare, nå ja, tak til Holst. Ja. Nå, vi ses. Ja. Hør de mig, for I sagde nemlig kun pilfest hos Holt. Ja, en øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Åh, oh. Ja, pilfest hos Holt. Tusind tak, fordi du kiggede med. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.
Kirsten, jeg sidder lige optager. Tak. Sådan der. Det var simpelthen den sidste del af selve Holst Grillfest. Jeg håber, du har nydt den. Lige så vel som jeg har nydt at være med til at lave den og hygge mig med de folk, der er der og så videre og så videre. Jeg håber, at de mennesker, der ellers er YouTuber derude og ser det her, kunne være interesseret i at deltage i Holst Grillfest og være med til at gøre det større. Fordi jeg synes jo, det er mega festligt. Jeg synes, det er mega fedt, og jeg synes, det er smadret hyggeligt. Ja. Også selvom man ikke lige kender nogen der, jamen så tag en ven under armen. Tag din partner med, tag en kammerat med, tag en veninde med. Hold dig ind i rimelig large. Så det gør man bare, og så tager man selvfølgelig lige en snak med Holst omkring det også først, før man bare kaster sig ud og siger, og stemmer op på hans adresse. Så derfor vil jeg så sige, jamen tag lige og hvis du ikke har fået en brev fra ham, eller en mail, eller et eller andet, tjek alt, hvad du har af informationsmuligheder, for Holst har muligvis smidt en mail til dig. Og hvis ikke, så går du ind, og så tager du fat i Holst selv, og så siger du, hej Dag Holst, jeg har set Brians video, for eksempel, den danske brumbasse, og eventuelt den vej igennem, kan du så sige, at jeg har hørt om det her, at det var muligt at melde sig til her, er det rigtigt? Og så kan Holst så sige, hej Dag, og velkommen til, eller sige, lad mig lige tage en kigger på din kanal, og så derfra, så tager vi den så derud, fra, så tager vi den derfra, fra, ud. Så tager vi den ud fra det. Yep. Det var sådan set det, jeg ville. Jeg vil bare vise dig den her, og jeg synes 45 minutter, det var for meget at putte i hovedet på dig på en gang. Ligesom jeg bare sidder og ævler og kævler lige nu, så tænker jeg også bare, skal vi bare sige, det var det. Yes, godt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Min navn er Brian. Hold den flyvende. Du ved lige, hvordan man skal larme og smaske og smaske og larme og alt muligt med smaskelarme på, hva'? Din lille mustang.